der. Iskold. Han skyder bare helt lort. Det er både cops og ikke cops. Holder bare en hemmelig op i forvejen. Det kan være fedt. Altså, jeg vil lave det i 5 ad gangen, Peter, fordi det skal vi for at tjekke boksen. Så hold det sådan af. Det er greed. We're processing 5 at a time, by the way. So the cartel doesn't get any cut. That'll take a while, but you do. You gotta do what you gotta do, man. Get the money, man. Yeah, man. Parker om bag bygningerne her om ud til højre, og bag de her buske. Lige op ad bygningerne, Lige oppe bag den her. Hold helt op ad den, hvis du kan. Nej, det er fint. Jeg har 11, og vi har 116 der, og hvor mange har du? 5. 127, vi får 132. Shit. Nej, fordi jeg mister 2 ved det her første her. Så vi får 130 gange 6.500. Hvis jeg var det rigtigt. 130.000 gange 6.500, det er lidt mange penge, Peter. Vi har 0. Sådan ser jeg på det. Lige nu har... Hvorfor er han stadigvæk en chat? Han kan galt igen, tror jeg. Nej! Det er fucking løgn. Jeg optager, jeg recorder. Kan man synke data? Skal jeg synke data, eller hvad med Jeg har det? synket, ja, synk. What the fuck? Are you fucking kidding me? Jeg har recordet den her gang, Peter. Det er også, altså... Jeg vidste det der, ikke? Det der, det må være... Det må også være fuldstændig compensation. Bare tryk OK med det samme igen, eller hvad? Har bare tryk OK med det samme igen. Har du været helt ude, eller hvad? Peter, trykker du OK med det samme, eller hvad gør du? Det er lige meget, hvor du trykker. Jeg kan ikke høre noget. Nej, jeg står fast i loading screen, jeg ved ikke, om den kører sådan. Jeg har været helt ude. Den har været helt nede til serveren. Ja, serveren er helt nede. Jeg var den allerførste var inde igen. Problemet er jo, at det er et vin, så hvis du ikke nok kommer ind, eller hvad man skal sige, så... Nej, tillid. Jamen, jeg tror ikke, den saver vehicles på det der. Så du mener, at vi er tilbage i garagen? Yep. Man må kunne få noget compensation, altså. Det mener jeg dybt seriøst. Vi har jo fået... De ændrede vist nok nogle regler for nylig, lige på det punkt der. Før i tiden, der kom der de ikke for sådan noget der. Seriøst, altså.
Yes. Der er ingenting. Oh my god.